Kaptajnen her, han hjælper. Den kører vi. Det var også kaptajn. Den er god. Vi ses. Hej, drenge. Jeg er Kim. Jeg går ud på Tæmmevej i Rødovre. I den her uge, der skal vi bygge et juletræ. Ud af det her træ her. Rigtig fint træ. Og som I kan se, så er de ved at bygge træet derinde. Som sagt, så er jeg allergisk over for træ. Det er ikke godt, men det er jeg ved, fordi jeg vil godt være tømrer. Og jeg har en spand her, en spand lige her. Det er nogle gange, så går det rigtig dårligt, når jeg sådan arbejder med træ. Men det her træ her, det er rigtig fint træ. Det koster rigtig mange penge. Kom nu for helvede, mand. Det kan ikke tage så lang tid. Kom nu!